leder du efter et rigtig energivenligt kølefryseskab, der har plads til det mest nødvendige, så er modellen her et virkelig fornuftigt bud. Skabet er en smal model, som kan gå ind i et køkkenskab, og så har den et lydniveau på kun 40 decibel. Så du kan have den stående i et køkkenalrum, uden at den generer. Skabet er designet i en flot hvid farve, som vil tage sig rigtig fint ud i rigtig mange hjem. Det er højrehæng for fabrikken, men du har mulighed for at vende døren, hvis du ønsker det. Skabet har en køledel på 143 liter og en frysedel på 51, som i alt svarer til ca. 12 indkøbsposer med mad. Så der er godt med plads til madvarerne til den mindre familie på 2-3 personer. Køleskabet er som nævnt rigtig energibesparende og ligger i næstbedste energiklasse A++. Det måler 1,5 meter i højden, 54,5 i bredden og 54,5 i dybden. Så som nævnt passer skabet ind i et køkkenskab, men husk for en sikkerheds skyld at tjekke, at skabet passer ind hjemme hos dig. Værd at bemærke er, at køleskabslågen næsten flugter med siden af skabet, så det er faktisk muligt at placere skabet helt op ad en væg og stadig få fuld udtræk af skuffen i bunden. I toppen af skabet sidder temperaturindstillingen, på den indstiller du temperaturen for skabet. Skabet indstilles mekanisk, så for at sikre korrekt temperatur vil vi anbefale, at du får fat i et lille termometer. Skabet er indrettet med 3 hylder, så der er rig mulighed for at flytte rundt på hylderne i højden. Så du kan virkelig få indrettet det, som du ønsker det. Der er en stor grøntsagsskuffe i bunden, hvor du har plads til frugt og grønt. I lågen er der indrettet 3 hylder, hvor du har plads til det meste. Fryseren har 3 skuffer, den midterste med stopper og bagerst. Igen sikrer det let adgang, uden at skuffen falder ud af skabet. Alt i alt et godt bud på et kølefryseskab til den mindre familie, som ønsker et energivenligt skab med plads til det mest nødvendige. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi altid klar til at hjælpe dig på telefonen.